Det var en mørk og stormfuld torsdag aften, da Nana og Kasper satte sig for at optage halvrummet. Det skal vi nemlig, Kasper. Det kan godt være, at det stormer udenfor, og at folk de beder os om at holde os inden døre. Så det gør vi, og optager en omgang halvrummet i stedet for. Præcis. Men du bor jo i et af de områder, hvor der kan... Gør du ikke det? Nej, nej. Jeg bor trygt og godt langt væk fra, hvor der er stormflod, og huset skulle blæse væk, og nå, man dejligt. Skulle vågne op med en anden trampolin i baghaven. Dejligt. Kasper, godt at kunne have dig med her. Hvis der er lidt rumklang, hvor jeg sidder, så er det fordi, jeg sidder i simpelthen et kæmpe rum heroppe på Kommerud i Borupgård, men jeg håber, at det er til at holde ud og høre på. Vi har nogle partner, som gør det muligt for os at optage halvrummet hver uge, og vinduesviskeren i transfervinduerne. Den ene, det er Formatbiograf i Ballerup. Der har jeg faktisk lige været ude i dag. Tro det eller lad være, Kasper, jeg har nu set Paw Patrol Supervorserne i biografen tre gange. Samme film? Yes. Er det, fordi du faldt i søvn til de to andre forestillinger? Jeg faldt i søvn første gang. Men altså, jeg tror, når man giver barnet mulighed for at vælge, hvad han vil, så er det at se Paw Patrol i biografen og spise popcorn. Igen. Ja, så nu kan jeg den udenad, hvis der er nogen, der skal have et recap af, hvorfor at de små hunde også kan være de stærkeste, så bare ring til mig. Du ved alt om. Den kan man se ude i Formatbiograf. Man kan også se Brøndby IF's udkampe. Det kunne for eksempel være på søndag, når vi skal spille mod Randers i et udsolgt udbaneafsnit. Hvis man alligevel har lyst til at se kampen sammen med sine medfans, så køb billet ude i Formatbiograf, eller køb der sådan et sæsonkort, som man også kan få, så man kan se kampene i hele sæsonen. Anden partner her på programmet, det er Energihuset Danmark. Det er der, jeg ville sidde, hvis det var en normal optagelse, og ikke sådan en efterårsferie over uge 42 special ude hos Energihuset Danmark. Har vi i vores kontor og kommer også til at lave nogle sjove ting sammen med dem i løbet af sæsonen. Og med alt det sagt, Kasper, så lad os komme i gang med dagens udsendelse. Du har tematiseret nogle ting, som vi kommer til at kaste os ned i dag. Og det første, det er sådan en status på de transfers, som Brøndby har hentet i 2023 transfervinduerne. Det vil sige også i januar, og så selvfølgelig her i sommer. Bare lige sådan tage temperaturen på, hvordan det ser ud. Jamen, man kan sige en ting. Det har været et koldt vintervindue og et varmt sommervindue, hvis man skal dele det op i to overskrifter. Ja, synes du, man kan se, når man sådan kigger overordnet på det, skal sætte nogle overskrifter på de her transfers, vi har set i de to transfervinduer. Kan du så se, at det er Brøndby, der har skruet op? Altså er det eller i forhold til, hvad Brøndby tidligere har scoutet og hentet? Altså når man tænker på den pris, der er blevet givet for spillerne generelt, inklusiv dem i transfervinduet i vinter, så er det jo klart, at der er nogle andre navne, og nu vender vi om, eller runder vi om senere her, men altså, du har ikke set en spiller som Jakob Rasmussen for halvandet år siden, eller to år siden, i et sommervindue, eller sidste år, tror jeg næsten, måske sidste år, da salget af Brøndby var på trapperne, men det er ikke en spiller, som du normalvis ville måske forvente at kunne få hjem på, ikke så meget måske på pris, men også måske på lønpakke og kvaliteter, fordi det er trods alt en spiller, som vil være attraktiv rundt omkring, som ikke bare er en, som har brug for et sted at spille, eller ja, på den måde skal holde sig varm. Skal vi lave en hurtig run-through af de spillere, der er kommet i vintervinduet og her i sommervinduet, så kan du sætte lidt ord på dem alle sammen. Så vi starter med Rasmus Lauritsen, som kom til i januar. Jamen, han har været lidt offer for succesen, og et eller andet sted også lidt, altså han kunne jo, det er jo ikke fordi, at han ikke ville kunne fungere i den centrale rolle. Problemet er bare, at Frederik Alves fungerer så godt i den centrale rolle, og man i virkeligheden kan få glæde af ham på en helt anden måde, og på nogle andre kvaliteter, den også, og man kan måske i virkeligheden tillade sig at spille mere
ikke sige risikabel, men Alves har en anden fart og en anden forudseenhed og en anden, altså han dækker et stort rum bag ved sine sidestopper, hvor Lauritsen, han er måske mere tilbøjelig til at, han bliver mere udfordret, i hvert fald hvis spillet kommer ind bag ved ham, der har Alves en fart, som Lauritsen ikke har, hvor de har begge to fysisk styrke, men især Alves har jo især i efteråret kommet efter det med altså nogle jeg vil sige data, men altså nogle præstationer, som vi selvfølgelig giver grund på den data, der ligger til, for at sige, altså han tager de samme hovedstødstøller, han vinder den samme procentdel af hovedstødstøller. Derudover kan man så lægge det helt afgørende faktor til, og det er hans kvalitet på bolden. Og der er Rasmus Lauritsen, han har haft lidt en kattepine, fordi de to yderpladser, venstre fungerer i hvert fald slet ikke til ham, og jeg ville blive svært overrasket, hvis jeg så ham spille så meget som en minut på venstre siden af bagkæden, medmindre man virkelig var altså, ja, forseret til det på grund af skader, og højre ville heller ikke klæde ham, han er ikke en på den måde bolddrivende pasningsspiller. Det er jo ikke, fordi manden ikke kan slå en aflevering, det er jo ikke, fordi han ikke kan finde at spille fodbold, men til det, som Brøndby har brug for, og til det, som yderstoppen har brug for, der er han bare ikke manden til det. Så er man nede til én rolle, altså én plads til én rolle til spilleren, og den, ja, den sidder Alves bare tungt på. Alves har spillet hvad? Jeg tror, jeg talte op til, at han har mistet hvad? 10 minutters fodbold i efteråret. That's it. Så jeg tror ikke, Rasmus Lauritsen står foran og kommer ind og får voldsomt mange minutter, hvis vi tager de næste, jeg ved ikke, hvor mange runder har været, en 7-8 runder, eller sådan lidt der til julepausen. Jeg tror ikke, han kommer ind og får voldsomt mange minutter, medmindre et eller andet går fuldstændig galt, og tingene begynder at skride. Så han er udfordret i hvert fald på den korte bane. Der kan komme en kamp snart, fordi Frederik Alves, han er i karantæne ved næste gule kort, så der kan godt komme en enkelt kamp, så handler det om at gribe chancen. Men lad os gå videre til Håkon Evjen. Det startede med en masse spilletid, og så røg han lidt på bænken, og så kom han rigtig godt igen mod slutningen af sidste sæson. Ikke meget vi har set til ham i den her sæson. Nej, og han skal trøste sig ved en ting, det er, at han har været go-to guy med indskiftningerne. Jeg tror, han har spillet, jeg mener, han har misset en kamp, han har startet en, og så har han misset en enkelt, ellers har han blevet skiftet ind i samtlige andre. Det er selvfølgelig ikke tilfredsstillende for et profilindkøb, at man havner på, jeg ved ikke, om det er lige omkring 300 minutter spilletid i efteråret, i de første 11 runder. Det indikerer jo også, at det er jo ikke en spiller, som for, jeg vil sige, hverken halvleje eller halve halvleje. Det er en spiller, som Jesper Sørensen primært har benyttet, når han har skulle forsøge at få noget ny energi i holdet, eller ligesom skulle holde et vist tempo-niveau oppe. Og han er også udfordret på den korte bane, i og med, at der er ikke nogen, der piller ved Daniel Vass, hans position og rolle på banen, og det er heller ikke den, jeg ser Håkon Evjen overhovedet konkurrere til. Alternativet, det er ved siden af Vass, og der har Jesper Sørensen vurderet en anden type indtil videre. Der har det jo været Josip Radosevic og Mathias Greve, der har delt den. Man kan måske tænke sig til en Kowalczyk, der kommer i spil. Og så må vi sige, hvad er der ellers af pladser? Jamen, der er et par angriber, der sidder stensikker på tronen, og så er der Nicolai Wallis. Altså, det er ikke Wallis, som Evjen kommer til at slå i lige her nu på den korte bane. Så også et udfordret 2023 for den unge nordmand, og ikke sådan, at jeg opgiver ham, men han, jeg kan godt forstå, hvis han sagde ind i det og siger, at det er en lidt bittersød succes, som Brøndby har for ham. Selvfølgelig ikke, fordi jeg mistænker ham for at ikke glæde sig over succesen for holdets vegne, men det kan godt være lidt bittersød, når den sker, hvor man siger, at det system lige nu, jamen, der er man lidt udfordret af, at Evjen måske mest af alt vil komme i spil, hvis og så frem man valgte modellen med en enkelt angriber og to tier bagved, som man også har set Jesper Sørensen bruge periodvis i efteråret i hvert fald. Så lad os kigge lidt nærmere på Patrick Pence nede i målet, allerede noteret sig for en del clean sheets. Kasper, er du ved at blive overbevist af vores østrigske ven om, at han også kan være en permanent løsning i Brøndby? Han gør jobbet, og han gør jobbet her nu, og han gør det på en kort bane også. Jeg synes, det er svært, hvorvidt han også er den langsigtede løsning. Ikke fordi jeg synes, altså ikke fordi jeg er sådan, altså det store at kritisere. Altså han er god med fødderne, det har han vist frem flere gange. Han er mere afvendende i duelspillet i felten. Det er han
Ikke fordi han ikke går ud og tager de bolde, der ligger til. Men det er jo klart, når du, altså, han er jo ikke en lav målmand, men han er bare heller ikke 1,90 meter høj, og, eller 95, whatever, og vejer, ja, hvad ved jeg, 95-100 kilo, og kan dominere feltet på samme måde. Han gør jobbet her nu. Jeg synes, den fremadrettede løsning, det må bero på, hvad der er muligheder, hvad der er pris, hvad skal man betale for Pens. Jeg synes, han er fin. Ikke noget større kreditabelt. Ja, har sådan set leveret varen. Og et eller andet sted, synes jeg også, det er svært at utilfredse med den lånetransfer, fordi det er en mand, der behandler ind, en specialist, der behandler ind til en rolle her nu, og den skal han løse, og det har han fået gjort. Så lad os gå videre til Jakob Rasmussen. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal snakke om ham, for der er godt nok også blevet sagt mange ting om ham allerede, men det er vel CV's bedste indkøb i mange år. Det er sheriffen i forsvaret. Velovervejet, når man interviewer ham. Dygtig på bolden, dygtig mod bolden, dirigerende, ledende. Ja, altså folk har jo set ham spille. Han har haft, vel, udover kamp mod Viborg, hvor alle Brøndby-spillerne et eller andet sted lignede nogen, der var tumlet lidt ind i kampen, i hvert fald i første halvleg især, så har han jo spillet stabilt og bare været god, og sådan er det. Altså, der er ikke så meget der. Venstrebenet kvalitetsstopper, fantastisk køb. Ja. Sean Kleiber fik også en flyvende start i Brøndby. Ja, og så kom han ned på jorden igen mod Viborg, må man sige. Bogstaveligt talt, tror jeg, da han kiksede et indlæg eller en berøring og tumlede forover. Det skal nu ikke ligge ham til last. Og på et kort grundlag har det jo set rigtig spændende ud, og det har et eller andet sted også vist, hvorfor man henter en... det jeg sådan set forventer, der man skal vise, når man henter en 29-årig udlænding fra... Ja, ned for Utrecht, hvor han kom fra. Han skal ind og levere varen fra starten af. En 2-årig aftale, 29 år gammel, der skal du vise varen fra dag 1 af. Det synes jeg, at han langt overvejende har gjort på nær den her lidt halvsløje kamp mod Viborg. Og det er også en spiller, som jeg forventer skal have minutterne på banen, og jeg vil være svært skuffet, hvis ikke, eller ret sagt, jeg vil være skuffet, hvis han faldt så meget niveau, at han ikke var aktuel til en konstant startplads, så længe han ikke var skadet eller havde karantæne. Det er ikke meget, vi har set til Mateusz Kowalczyk, men et indkøb til fremtiden, eller hvad ser du her? Ja, det må man gå ud fra, men jeg vil så samtidig sige, at jeg har da en kraftig forventning om, at man skal have gjort ham klar til at komme i spil til flere minutter i anden halvdel af grundspillet. Ellers er det for langt et perspektiv, man har købt ham. Så er han for langt fra holdet, hvis man ikke på 11 runder kan gøre ham nogenlunde hjemmevand rent taktisk i forhold til, hvad holdet forventer. En ting er at blive inkorporeret kulturelt i truppen, sprogmæssigt osv., men hvis du fodboldmæssigt efter 11 runder ikke er tættere på, når han trods alt har den alder, han har, det er jo ikke, fordi han er gammel, men og til den pris, så skal det være en spiller, som kan gøre sig aktuel til ikke nødvendigvis starte minutter, men han skal være aktuel til flere minutter, end det har været de 4 minutter, eller hvor meget det blev til. Senest, nu her, jeg ikke husker, om det var mod Viborg, han fik det byen. Så jo, det er en spiller, som jeg har jeg forventer at kunne se ham komme mere på banen, ellers er det der, hvor det lugter af at være en lidt for lang perspektiv, eller også har man fejlvurderet i forhold til, hvad han kan adaptere sig til af niveau. Og så er der Emmanuel Jeboe, måske den, der er sværest at bedømme, i hvert fald målt på minutter, for det blev kun til et par i en pokalkamp. Så er det lidt Future Cup, men han har jo ikke vist sig at kunne gå ind og være den erstatning for Kvistgaard og Ohi, hvis en af dem skulle have brug for pause eller blive skadet endnu. Nej, og der må jeg sige, det, altså man har jo købt en, det lyder som sådan, kan jeg sige, en rå, upoleret fysisk diamant, men altså der er jo ikke nogen tvivl om, når jeg har set ham på træningsbanen, altså han har jo en vanvittig fysik, en helt åndssvag ramme, han render rundt med, altså han er jo næsten, han er sort som skur, bred, hurtig, men han mangler rigtig meget fodboldforståelse, når man ser ham i forhold til, især når de spiller, altså 11 på 11 på, både når det så er halv eller helt bane, og det er en spiller, som, jamen for det første, så synes jeg lidt, at, det lugter lidt af, når man ikke har set ham. Altså, man har dårligt set ham i nogle optrædener endnu i Brøndbys indlæg på deres egen hjemmeside. Og det lugter en spiller, som man
enten godt er klar over, skal integreres rigtig meget og gøres klar, eller hvad jeg ikke håber, en spiller, som man har fejlvurderet i forhold til, ikke fysikken, men simpelthen i forhold til, hvor meget det kræver at få ham inkorporeret i truppen. For lige på nuværende tidspunkt, der er han jo ikke aktuelt til noget som helst. Der er han for langt fra. Også en spiller, som han kom på en 4-årig aftale, ikke, som jeg husker, som jeg vil sige, jeg har lidt længere tålmodighed med, men som også gerne skulle til at rykke sig i forhold til, at man måske ikke i hele og halve kampe, men man ser ham komme mere i spil i forhold til at få de her måske, lad os sige, 20 minutter mod slutningen af en kamp, hvor man har brug for en stor, fysisk, stærk angriber. Så ellers så er det også der, hvor der er ja, jeg vil sige, forhåbninger mere, men hvad det bliver til det, den er svær at spå om lige nu. Og så skal vi lige runde også Yuichi Suzuki, i hvert fald en mand, som har gjort sig fortjent til nogle flere minutter, og også begyndt at få lidt output på tingene i kampene. Ja, og klart den spiller, som jeg synes er mest spændende, i hvert fald på en kort bane, og også i forhold til at gøre sig gældende af sommerindkøbene. Jeg synes, man kan se det med hans, altså han har sådan en underlig form, sådan en altså sådan en gummikrop, hvor han nærmest, altså uanset hvordan bolden kommer, og han løber ind i den, så får morgen som sådan en eller anden, de der Fantastic Four, superhærmende elastikmanden, på en måde formår han at knække sig uden om modstanderen, og få bolden med sig. Jeg synes, han har udvist god arbejdsomhed, en god, fantastisk touch på bolden, og også god afslutter. Det så vi mod Hvidovre, rigtig, rigtig flot udført afslutning mod Hvidovres målmand, og jeg synes også, når man ser i forhold til, at han bliver bragt i spil fra bænken af, så gør han det altså til noget, hvor man skal opnå noget, og det synes jeg er positivt, og jeg synes, det vidner om, at man, jeg tror, man rater ham relativt højt i forhold til, at han er den af de nyindkøbne, der har fået flest minutter, hvis man ser bort fra Sean Kleiber, men altså de her, der blev hentet først i vinduet, ikke? Det var sådan en status, en gennemgang af de nye spillere, der er kommet til. Det kan vi jo gøre igen om et par måneder, når vi rammer vinterpausen. Så lad os hoppe videre til det, du har valgt at kalde SWOT-analysen. Det er jo sådan noget, man ellers primært, som jeg kan huske fra, da jeg havde erhvervsøkonomi i gymnasiet. Oh, yes. Men nu skal vi altså have det her i halvrummet. Ja, og et eller andet sted, så er det jo lidt et øjebliksbillede af, hvor Brøndby står her lige nu, og se på hvad der er. Og efteråret, som det har været indtil nu, der har styrken jo i enorm grad været den defensive del af det. Ikke at Brøndby ikke har skabt chancer. Nej, lad mig lige, undskyld Kasper, undskyld, ja. Jeg lige afbryder det, bare lige for dem, der ikke har haft erhvervsøkonomi. Oh, ja. En SWOT-analyse. Ja. Det har ikke noget med et amerikansk SWOT-team at gøre, det har sådan set noget at gøre med, at man lister op strength, S, W, weaknesses, og så opportunities og threats. Så det kommer vi til at gennemgå nu, eller det gør du, Kasper. Præcis. Og det var, som jeg lige fik indledt med, at den helt store styrke, det som man også, altså, det er jo sort på hvidt, som man kan se på nu på expected goals, som er blevet brugt til at vurdere præstationerne over tiden, der kan man se, at det er ikke tilfældigt, at Brøndby spiller, hvis jeg siger til 0, ja, bevares, det kan også, altså, der har man haft tippet nogle kampe over til sin side, men at man spiller så lavscorende kampe til modstanderen, det er i høj grad Brøndbys defensivens fortjeneste. Altså man formår at holde modstanderen langt oftest under et expected goals per kamp, og det betyder, at der ikke er mange store chancer til modstanderen. Derudover har som Frederik Birk også har været inde på, har Brøndby fået den her suveræn gode opbyggende fase i det. Altså for det helt nørdede sprog er det jo fase 1, hvis man kalder det. Men helt i bund og grund handler det simpelthen om opspillet. Brøndby er ekstremt svær at true, når de bygger op nedefra. Og det er der en stor forklaring på, det er jo blandt andet Daniel Vass, at han har fået den rolle inden central i banen. Så når Brøndby står med tre stopper i opspillet, Daniel Vass som det her punkt, der giver en vinkel inden centralt, så skal Brøndbys modstandere investere ekstremt mange folk i presset, hvis de vil gå op og lave presset. Og hvis man gør det, jamen så har især Daniel Vass været rigtig dygtig til, sammen med sidestopperne i øvrigt, været dygtig til at spille forbi det her pres og komme på bagsiden af det.
Og det er jo noget af det, som har været en ekstremt stor styrke for Brøndby i den her, hvad hedder det, i det her efterår. Derudover så er det, at man et eller andet sted, man har jo lidt taget Ohis mål og spredt dem ud over flere. Selvfølgelig er det synd for Ohi, men man har fået to vingbakker, som ved jeg godt, Kleiber ikke har scoret, men er offensive trusler, altså strækker banen bredt. Du har Kvistgården, som er god i bagrummet. Du har Ohi, som er god til at have blevet vist som en god opspilstation. Du har Valle, som er god til at komme ind i mellemrummet og angribe i anden bølge. Så Brøndby har fået en bredere trussel i stedet for, nu siger jeg sidste år, hvor ikke fordi det partout var dårligt igen, men hvor at Omojamfo i høj grad var fokuspunktet sammen med Kvistgården, så har man fået en bredere offensiv trussel, og det er sværere for modstanderne at lukke ned for. Yes. Svagheder. Weaknesses. Jamen, jeg synes lidt, at når man så en kamp som den mod Viborg, og et hold, som også turde eksekvere den gameplan, de havde, så kan det blive en udfordrende kamp for Brøndby, hvis Vas bliver lukket for meget ned centralt, og vingbakkerne bliver skubbet tilbage på banen. Det er i høj grad, som jeg har kaldt det, en Vas-dependencia, ligesom der var den her med Messi i Barcelona for en god hånd for år siden. Og der kan Brøndby godt være lidt udfordret, og jeg er ikke ubestridt begejstret, skorstræk tryk, ved den dag kamp, hvor at Vas han måtte sidde udenfor, hvorvidt det så er skader eller karantæne. Man er meget afhængig af en 34-årig gammel spiller, som virkelig har leveret varen, men som også siger, okay, altså, hvis han er væk, hvordan håndterer Brøndby så den udfordring, eller hvis han bliver lukket ned, som Viborg var god til. Men opportunities, muligheder for videreudvikling. Ja, og det er jo et eller andet sted, det er sådan halv transfer og halv udvikling. Den ene, det er jo selvfølgelig, hvad kan Kovalchik bringe? Jeg synes, han har været den, som af de spillere, som ikke har spillet, som har et eller andet sted set mest spændende ud i forhold til den rolle, lidt greve, box-to-box-spiller. Ikke på nogen måde lige som Vas er, men mere box-to-box. Det er en forløsning af FGN, kan man få ham mere ind? Og så er det sådan et eller andet sted en mulighed, potentiale, det er en transfer ind ved siden af, altså til en spiller ved siden af Vas. Og der må vi også bare kende og sige, at det er ikke, det har været lidt den her omskoling, og Radosevic, nu ved jeg godt, Frederik Birk sagde i Brøndby Lyd, det her med, at Radosevic måske et eller andet sted var bedst som 8'er, ja, men det er, også andet, det er også der, hvor man kan forbedre Brøndby lige nu, på en kort bane, hvis man henter noget ind, altså selvfølgelig har den øgede kvalitet, det skal ikke være en på niveau med Greve, eller det man har, det skal jo være en, som er tilsvarende dygtig. Der er muligheder i at lade yderstopperne blive endnu mere aggressiv i at skubbe op og skabe overtal på midtbanen ved siden af Vas. Også en mulighed for, hvis man Vas bliver lukket ned, at man ligesom får et andet punkt. Der har Brøndby to rigtig gode spillere, altså Jakob Rasmussen og Henrik Hækheim, der udfylder de her roller rigtig godt. Og så er det en anden mulighed er også at få bragt Ohi måske lidt mere i feltet igen, og få ham fjernet lidt fra den der dybe rolle, hvor han driver ned i banen eller ud på siden. Der er også mulighed for at sætte ham mere op i hvert fald. Og så går vi til det sidste tid i SWOT-analysen. Trusler på dansk, threats på engelsk. Ja, og det er, at Brøndby har ikke det hurtige hold, som man havde for ganske kort tid siden. Man er blevet et rigtig godt possessionhold, men man har ikke på samme måde den samme fart over, hvad hedder det, i nu siger alle kæder. Og Brøndby skal være tro mod, at man ikke går op og jagter bolden og lader sig fange i et højt pres. Altså, det enten, altså de kampe, hvor Brøndby har haft det sværest, det kan enhver se. Det var på Jysk Park i Silkeborg. Det var i Farum Park. Jeg ved godt, med vand i Silkeborg, men det var, ved jeg våge påstå, lige så meget held, og knap så meget, som det havde at gøre med, at det var kvalitet. Og der skal Brøndby være kloge nok til ikke at stresse i forhold til at gå for højt på et hold, der har godt opspil og godt boldfærds nede midt på. Især Silkeborg og Nordsjælland, som sagt, det er jo gift for Brøndby at gå højt på, hvis man bliver fanget de her hurtige omstillinger, som begge hold har været rigtig dygtige til at løbe i. Og så er det den her centrale midtbane, som jeg sagde før, at man er lidt tyndt besat i forhold til kvaliteten af playmaker-egenskaber.
Og jeg kunne godt forestille mig, hvis Daniel Vass røg ud, at så ville vi lige pludselig se Nicolai Wallis igen være svunget lidt dybere i banen for at skulle hjælpe til med at hvad skal vi sige, udvikle spillet, altså op til overgang, op til afslutningsspillet. Tak for den SWOT-analyse, min erhvervsøkonomilærer fra Brøndby Gymnasium med anno 2008-9 stykker, ville være hamrende stolt af det her. Jamen, jeg tænker også, det var sådan, at det var et, altså jeg tror ikke, jeg har brugt det siden jeg blev student tilbage i 2006, ikke? Så det var et kært, og på en eller anden måde lidt klamsede, sådan klamme hænder, hvor man tænker, åh, skal man til eksamen i erhvervsøkonomi? Jamen, du får et stort, stort tital herfra. Ja. Så lad os lige hoppe videre til noget, som du beskæftiger dig lidt mere med, end du gør med SWOT-analyser generelt. Det er nemlig data. Du har samlet en masse interessant data, som du gerne vil fortælle os om. Ja, jeg prøver at gøre det spiseligt, og jeg prøver at sætte lidt ord på tallene, i stedet for at læse alt for mange af dem op. Men jeg kigger lidt nærmere, for lige at sætte lidt i perspektiv i forhold til afleveringer. At Brøndby er jo i den her sæson, over de 11 kampe, der er spillet, det hold med fjerde flest pasninger per 90 minutter, altså det vil sige dybest set per kamp. Det er ikke overraskende FC Nordsjælland, FCK og Silkeborg, som ligger over, hvoraf at det er Nordsjælland, som ligger markant over de andre, og så ligger Brøndby, FCN og FCK relativt, FCK og Silkeborg ligger relativt tæt, som jeg lige husker det. Det, som der er værd at byde mærke i, Brøndby er medlem af den lille skare af plus 85% klubben. Det vil sige, 85% træffer, man smider få bolde væk, bagleveringer. Det siger jo et eller andet sted, en del at ud af, altså af 100 afleveringer, så rammer de 85 en medspiller. Og det er jo med til at gøre Brøndby til det, de har været i det her efterår. Også meget sigende for især de typer, der er, så er det Jakob Rasmussen, Daniel Vass, Alves og Hekheim, der de spiller med gennemsnit flest afleveringer per kamp. Jakob Rasmussen og Vass lige i underkanten 70, og så ligger Alves og Hekheim omkring de 60, hvoraf det så svinder ned til, jeg tror, 40 for de øvrige midtbanespillere. Og det siger jo et eller andet sted også omkring, hvad det er, Brøndby har været gode til. Det underbygger jo den pointe med, at Brøndbys opbyggende spil har været ekstremt sikkert. Alle fire ligger i øvrigt med ganske fine træfprocenter på deres afleveringer. Så der er ikke så meget overraskende i det. Få er lange afleveringer. Ja. Jamen, jeg vil bare gerne have dig til at sætte nogle flere ord og tal måske på Daniel Vass, fordi jeg synes, jo han får nu anerkendelse for sine præstationer. Men jeg synes stadigvæk, han er udsat for lidt kritik, men nu talte du om den her Vass-dependencia. Den er legit nok, ikke, hvis man også kigger på data. Ja, altså rosen af Daniel Vass. Ja. Absolut. Altså det var altså jeg tror ikke du lige nu kan udpege en vigtigere spiller for Brøndby end Daniel Vass. Altså det er hjertet på holdet. Det er ikke lungen. Men det har omvendt også klædt ham ekstremt meget at komme ind i en rolle, hvor man ikke har den der du skal være sekser og beskytte bagkæderne, du skal være boksspiller, boks-til-boksspiller. Det er en, altså, Vass er, Brøndbys succes, lad mig sige det sådan her, hænger sammen med Vasses udvikling, eller rettere sagt, genkomst på den centrale midtbane. Fra han bliver flyttet frem på den rolle, og jeg mener, det sker efter Nordsjælland-kampen, i kamp 4, der ved alle Brøndby-fans godt, alle andre jagtager jo godt, hvordan det har gået for Brøndby. Det er, jeg siger ikke, at det her det er et solospil, det er et holdspil, men Brøndby havde ikke ligget, hvor de havde ligget uden Daniel Vass. Og nej, han erobrer ikke de samme bolde som Josip Radosevic. Han er ikke den samme lunge som Mathias Greve, der kan blive ved, når han ellers ikke er skadet, med at dække felt til felt. Men den rolle, han har, den funktion, han har, den vigtighed, han har, den kan ikke overstates nok. Altså, han er afgørende for Brøndby spil. Samtidig med, det ene ting er, at han i opspillet har den her rolle, hvor han cirkulerer boldene. Han er også den spiller med flest afleveringer til banen sidste tredjedel. Han er også den spiller med det højeste, expected assist, det vil sige en ting, kvaliteten af de afleveringer, han lægger op til skud, hvor meget genererer han til dem. Han er den spiller, der ligger med omkring key passes, altså ikke de afleveringer, som er chanceskabende, men hvor der ikke kommer afslutning på, hvis man kan sige det sådan lidt
ja, det er måske lidt for simpelt, men der ligger Vas bare højt på alle parametre. Han har få boldtab, han, altså, ja, det er svært at sige meget mere om, end at Vas Brøndby med bolden er gode, fordi Vas er med på den centrale midtbane. Så er der mere data, vi skal dykke ned i, Kasper, eller så vil jeg vende blikket mod Randers? Ikke så meget andet end at i forhold til, og det er jo så også det, der lidt er truslen ved det, eller svagheden ved det for Brøndby, det er jo, at man er så afhængig af Vas, fordi de næste spillere, jeg savner lidt, hvis man ser på holdet, så er det Jakob Rasmussen, som er næste, og Hegheim derefter, med de her afleveringer til banen sidste tredjedel. Og der savner man jo lidt måske i virkeligheden et alternativ til Vas ind på den rolle. Men ellers så nej, ikke udover som sagt, at måske skal man med, at Djokovic er virkelig blevet en faktor i forhold til de chanceskabende afleveringer. Og den har han virkelig braget ind på både expected assist og key passes. Så den skal han i hvert fald også lige med, så får han også lige lidt ros i den her uge. Det er det, han skulle blive vant til at få hver uge, så må han jo bare fortsætte og lade være med at lade sig presse ned, som jo var en af truslerne for Brøndby. Vi vender blikket mod søndagens kamp i Randers. Superligaen vender tilbage, og for Brøndby så betyder det den første af to ture til Randers inden for relativt kort tid. Sidst vi mødte Randers, der kørte vi mod af banen i første halvleg, men det er et Randers hold, som er kommet på fod igen efterfølgende. Kasper, hvor anderledes et Randers hold er det, vi skal møde på søndag, end det vi mødte sidst? Ikke så meget anderledes. De holder fast i det, de sådan set, der hele tiden har virket for dem. Altså, der er ikke de store, altså det er ikke, fordi man lige pludselig har ændret det hele. Udgangspunkt er stadig den her 4-4-2 eller 4-4-1-1. Kan så også sagtens justeres til, at de spiller 4-1-4-1, men altså de her fire forsvaret, fire på midtbanen. Og så er det jo de samme spillere et eller andet sted. Randers' kvalitet er jo stabiliteten i stor grad. Stadigvæk en Philip Bundgaard, som er et stort kreativt omdrejningspunkt for dem. De har ikke så forfærdeligt mange afleveringer. Altså de ligger over 100 afleveringer færre på kamp, end Brøndby gør i de her 11 kampe hidtil. Det er et hold, der gerne angriber direkte. De får dog ikke så puttet så mange afslutninger på. De er det 9. mest afsluttende hold i Superligaen, 8-10 per kamp. Og har generelt svært ved at få bolden ind i feltet. De er altså det var 10. Dårligst, eller hvad man skal sige, til at få boldberøringer i feltet. Men det, som Randers i høj grad har været ramt af, det har været lidt modgang. Over tid så har de sådan set udjævnet sig selv lidt mere. I høj grad var det defensivt, der indkasserede rigtig mange mål imod på et begrænset grundlag, men et klassisk Randershold, men også et hold, som hvis man vurderer på formkurve og kvalitet, så skal Brøndby være favorit, og det skal være, man være til at hente 3 point derovre, hvis man virkelig, ja, hvad skal man sige, stadig vil være med i toppen. Undskyld, vil være lyd for at klichéfyldes. Og hvordan ser du vores muligheder? Hvor ligger nøglen til sejr for os? Nu var det jo lidt pudsigt i den her omvendte kamp på Brøndby Stadion. Scorer vi 2 mål på standarder, for eksempel? Jamen, altså, jeg vil sige, det er ikke noget af de standarder, Brøndby de skal gå efter. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at se, at man fik fundet nogle mellemrumsspillere, altså ind mellem Randers' forsvarskæde, midtbanekæde, Wallis især. Jeg tror, det også bliver et hold, hvor Randers kommer til at stå rigtig kompakt. De forsøger at gøre de rum små. Og der er det så vigtigt, at Brøndby får vingbakkerne frem, som gør banen bred. Så Vas, som jeg formoder er spiller igen på en dyb midtbane, han har de her punkter at ramme bredt i banen også. Jeg kunne godt tænke, altså nu ved jeg, kender ikke skadesituationen med Greve og hvad man ellers har, men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man havde en spiller som Greve inde på den her centrale midtbane, selvom Josip har gjort det rigtig godt her på seneste. For det bliver et hold, hvor at Randers kommer, jeg tror ikke, de partout vil ud og have søge boldbesiddelsen. Jeg tror, de vil gøre det rigtig kompakt og svært, presse centralt, ligesom Viborg gjorde, lukke de centrale rum ned, og så kom Brøndby lidt på hælene sidste kamp mod på hjemmebane. Men det bliver dejligt at komme i gang igen, ikke?
Og altså, jeg kan smadre godt lide landsholdet. Det ved jeg godt, der er nogen, der ikke kan. Men jeg kan rigtig godt lide landsholdspauserne eller kampene. Problemet er bare, at der går så skide lang tid, indtil der er Superliga igen. Altså, det er det værste ved det. Det kunne jeg godt undvære. Yep. Vi skal i gang igen, og det skal vi på søndag i Randers. Kasper, du skal have tusind tak, fordi du både havde tid til at tale transfer, SWOT-analyse, data og Randers-kamp. Bare jeg ikke skal lave afsætning, eller hvad det hedder nu på handelsskolen, så er jeg glad. Ja, nej, det bliver uden mig og STX'er, så ja, okay. den gemmer vi til en anden gang. Tak til vores partner, Format Biograf og Energihuset Danmark. Den største tak, den går selvfølgelig til jer, som har lyttet med her på podcasten, eller set med inde på YouTube. Vi er tilbage igen med Helrummet i næste uge, så vi lyttes ved.